Horsens kom til mødet med AaB med en frisk triumf fra Europa League over Elfsborg, men det var gæsterne fra AaB, der havde mest friskhed at byde på på Casa Arena. De letbenede AaB'er havde også mod til at spille mellem Horsens kæder, og da der først blev åbnet op, ja, så gik det pludselig rigtig stærkt. Glimrende spil her, Lukas Andersen, der finder Kasper Kusk, der scorer sit første sæsonmål. Men læg mærke til den fremragende stikning der fra Lukas Andersen, der i glimt virkelig var velspillende. Og bare minutter efter, AaB det samme recept. Hurtige, letbenede og førstegangs afleveringer der. Helenius til Kasper Kusk, der cool sparker den ind til 2-0 efter en halv times spil. Horsens kom tilbage. 6 minutter senere, noget tilfældigt her efter hjørnespark, er det Kent Fagerberg, der får trampet bolden over stregen i nærkamp med Henrik Dalsgaard. Men det slog ikke AaB ud, stadigvæk frisk spillende, hurtigt kombinerende, og de unge talenter blomster virkelig hos AaB. Niklas Helenius får bolden her, der er Troels Kløve slet ikke får clearet ordentligt. Han er heldig, at bolden rammer Janus Drachmann, og dermed snyder målmand Frederik Rønnow. Niklas Helenius klar til landsholdet på onsdag, 3-1 til AaB ved pausen. I anden halvleg var det Horsens, der pressede, havde det meste af spillet, men 10 minutter før tid, AaB i angreb, Anders Due lægger over til indskiftet Jeppe Kurt, til den anden indskifter Mathias Wigman, der fra en spids vinkel kan cementere AaB's sejr på 4-1. En fortjent sejr til AaB over et lidt tungt udseende Horsens hold. Men AaB'erne har i den grad meldt sig ind i Superligaen igen og overhalet med sejren i dag Horsens i tabellen. Men hvad siger det om jer, at I kan gå herned og vinde 4-1? Jamen det siger, at vi er pis godt fodboldholdet. Vi har en masse unge, gode gutter, som gør det rigtig godt. Vi skal stadig bygge på, men der er krummer i det her hold. Så I tager en masse med videre? Ja, 4-1 i Horsens, det er ikke så tit, det sker. Jeg ved godt, I kun har spillet 3 kampe på hjemmebane her, men I har stadig ikke vundet. Er det begyndt at blive lidt frustrerende for jer? Jeg tænker ikke så meget over, om vi vinder eller taber på hjemmebane. Jeg tænker over, hvordan vi spiller. Og i dag, der synes jeg, at vi spiller fint fodbold, men der skal ikke meget til. Altså, hvis vi taber den op på midtbanen, så skal der ikke meget til, før den ligger ned i eget mål i dag. Det er frustrerende, og det er selvfølgelig noget, vi skal arbejde på. Jeg synes, der har været tendens til, at vi har fået lidt for mange lette mål.